Runemo, et sælsomt sted i Blekinge, i klippen tværs over en skovsti, slynger der sig noget, der ligner et bånd, en orm. Og der er ridser i, og det kunne ligne et runebånd. Det er en naturdannelse, men det er også blevet opfattet som en runeindskrift. Det er en trapgang, en diabasgang, som menes at være dannet for 900 millioner år siden af vulkansk aktivitet. Saxe, den store danske historieskriver, nævner stedet i sit forord til sin Danmarks historie, sin Gesta Danorum, som han jo færdiggjorde 1208 eller kort tid derefter. Og stedet nævnes også af den store danske oldgransker og runeforsker Ole Worm i hans store værk om runeindskrifterne, udgivet og trykt i 1643. Og derved ved at blive nævnt, at især de to blev Runemo en del af Danmarks historie og fik en selvfølgelig plads i oldgranskningen igennem århundreder. Runemos plads i bevidstheden gjorde, at folk nærmest valfartede dertil, eller i hvert fald de lærte i løbet af 1700- og 1800-tallet, for at se dette sted, som både Saxe og Ole Worm havde omtalt, og for at se, om de kunne læse indskriften. Enkelte mente at kunne tyde et ord eller to, men de fleste var enige om ikke at kunne læse, hvad der stod, og mente, at indskriften var blevet forvitret og ulæselig på grund af vind og vejr og slid og snavs. I 1700-tallet aftegnedes Runemo flere gange. En af dem, der tegnede Runemo, var Hilfeling. Han er den første, der tegnede Runemo-båndet, eller altså den her trapgang, som en perfekt orm, kan man sige, både med hale og hoved. Det er nemlig sådan, at trapgangen skulle munde ud i en spids i den ene ende, og Hilfeling mente altså, at den oven i købet så i den anden ende havde et hoved, hvilket selvfølgelig kunne bestyrke den opfattelse, at stedet var, og båndet, ormen, var menneskeskabt. Senere blev afvist, at ormen har et hoved, men stedet er faktisk aldrig blevet fotograferet, og er heller ikke blevet aftegnet i nyere tid på mere videnskabelig vis. Så det er faktisk lidt uafklaret. En dansk kommission fra 1833, som var på stedet, afviste, at der var et hoved, sagde, at det var bare dannet af grønsværen omkring det, men den tegner, de havde med, aftegnede ikke stedet. En gang havde Runemo en vigtig plads, en central plads i forståelsen af den danske fortid. Måske ses det bedst, når man ser på Rasmus Nyrups lille skrift fra 1806, hvor han skitserer et tænkt nationalmuseum. Han forestillede sig nemlig, at man kunne fortælle nationens historie ved at vise genstande og andre afgørende ting i forskellige sale. Og det første, man skulle se, når man trådte ind i salen, som skulle være oldtiden, var en stor tegning af Runemo. I anden halvdel af 1700-tallet og i begyndelsen af 1800-tallet var der faktisk enkelte, der afviste, at der overhovedet skulle være tale om en indskrift eller et menneskegjort værk, men mente, at det var ren naturfænomen, og at der derfor ikke bare ikke kunne læses nogen indskrift, men at der faktisk aldrig havde været en indskrift på stedet. Det blev dog ikke taget så alvorligt af mange. Det blev bemærket, men man mente, det måtte kræve mere dokumentation med en så vidtgående påstand, og derfor besluttede man fra dansk side en gang for alle at få undersøgt stedet. Finde ud af, om det var et naturfænomen, eller om det var menneskeskabt, og hvis det var menneskeskabt, om der var en indskrift, og hvis der var en indskrift, hvad der så stod. Kort fortalt kom kommissionen frem til, at der var tale om et naturfænomen, men at der også var tale om menneskelavede ridser, som kunne være ruter. Og siden kom Finn Magnussen frem til en tolkning af, hvad der stod. Og det han kom frem til var, at det var et formfuldendt nordisk oldkvad. Og
det var jo noget af en sensation. Indtil det blev imødegået, indtil det kort efter blev påvist, at den tolkning ikke kunne holde. Den, der satte dødsstød ind mod Finn Magnussens tolkning, var den fremadstående unge danske arkæolog J.J.A. Worsaae, og han kunne fremlægge så mange argumenter for, at det var et rent naturskabt fænomen, at ingen, stort set ingen i hvert fald sidenhen, har taget alvorligt, at der skulle være tale om en runeindskrift. Men ikke desto mindre har runemord en meget fremskreden plads i vores kulturhistorie, og det har faktisk ligget stort set glemt hen båndet, eller hvad vi skal kalde det, trapgangen, ligger altså og vokser til. Der er omkring 6 meter synlige i vore dage, kan man læse sig til. Resten er altså overbegroet med græs og mos, og tilsyneladende efter billeder at dømme også små buske og begyndende træer på stedet. Og jeg vil tage derover og undersøge stedet. Jeg vil forsøge at fritlægge stedet, dels for selv at se det med egne øjne, hvilket jeg altid har haft lyst til, dels for at dokumentere det, tage billeder af det, fotografere det, og dels også for at finde ud af, om der er et hoved på denne her år. Og hvis jeg kan finde stedet, dokumentere det fotografisk, for det er som sagt aldrig, i hvert fald ikke siden Hilfelings tid 1777, blevet aftegnet, og det er i hvert fald aldrig blevet fotograferet.
Nu er jeg så endelig fremme ved det sagnomspundne runemor. Saxo skrev jo, at der var en indskrift, som godt nok ikke kunne læses, men det har jo betaget forskerne siden. Saxo har jo ikke besøgt stedet selv, men Ole Worm beskriver stedet i sit store runeværk, og han sendte 2 folk ud til stedet for at beskrive det. Og Ole Worm opgiver dets længde til 34 alen, og med de alenmål, som Ole Worm bruger, som er sjællandske alen, giver det altså lige omkring 21,5 meter. Men i dag er der kun afdækket 6-9 meter af runemor. Sådan ser der ud i dag, hvor der er sat et skilt op, som måske ikke er meget smukt, men man ser, at slangebåndet løber her. Og det vil sige helt her ved min fod begynder den selvfølgelig. Den munder ud i en spids, hvilket jo har givet anledning til de forestillinger, at det var en menneskegjort figur, fordi den så godt lignede en slange. Men vi vil også se, at den fortsætter faktisk ifølge de gamle beskrivelser ned ad skrænten herover. Men der er jo tæt bevoksning. Muligvis løber den lige under en enebærbusk, som så nok ikke er muligt at få flyttet. Dette stykke er det, der tydeligst er fritlagt, men det ender, som man kan se, jo inde under bevoksningen her. Men den tegner en hilfeling beskrev som den første, hvordan ormen faktisk også havde et hoved, og han skrev, hvordan det hoved skulle findes netop der, hvor slangen ender i skrænten, som er helt herovre, der går ned mod Damkær. Damkær er i dag helt tilgroet med grantræer. Så vi må se, om det bliver muligt at finde slangens hoved. Ja, det er søndag aften. Det er min første dag på stedet. Jeg ankom her i eftermiddag og har slået lejr og fået noget at spise, og også begyndt at afdække ormen. Der mangler jo store stykker. Om de er hugget af, eller om de er ødelagt af vind og vejr, det ved jeg ikke. Men jeg har fået afdækket hen til for enden her. Det var det sted, som Finn Magnussen læste til. Han mente, at der var en indskrift helt hen til det sted. Men faktisk fortsætter trapgangen
et stykke længere ned. Og det er altså ikke med på den tegning, som Finn Magnussen brugte. Men det er vanskeligt at rydde herhenne. Hertil var der dækket med græs før og tørv, som jeg begyndte at fjerne. Og man kan se, at trapgangen fortsætter. Men det er meget vanskeligt at fjerne det tørvlag her, for det er fyldt med rødder, og det er ikke bare græstørv, der er også lag muld, faktisk. Men det er jo der, det fortsætter ned mod Damkær. Hvor meget det kan lade sig gøre at afdække, det må vi se. Men nu må det være nok for i dag.